Simon, hvorfor er du finde på SAS Arena sådan en aften her? Det er, fordi vi har en U20-samling her mod, hvor vi har en kamp her mod Franke her på onsdag, og vi skal have samling i morgen, så derfor finder jeg mig på SAS Arena. Hvordan er det at komme tilbage her og møde gutterne igen? Udover resultatet, så er det super. Altså, det er dejligt at komme hjem og se nogle ansigter, man kender, og man egentlig føler sig tryg ved, og man er glad for at se. Altså, det betyder utrolig meget på ens humør, og det er dejligt, og hvad kan man sige, se, at de også er glade for at se en. Altså, det betyder utrolig meget for dem. Nu nævner du selv resultatet. Hvordan er det så at komme tilbage og se dem skuffe lidt resultatmæssigt? Jamen, altså, det er, hvad der sker i fodbold. De havde ikke deres bedste dag i dag, og det sker jo altid, og men man ved også, at normalt, når de plejer at spille her, så plejer det ikke end så skidt, altså så plejer de som regel at hive den hjem. Det skete ikke i dag, men det er også, hvad der sker i fodbold. Så for lige at snakke lidt din egen situation, det går jo ganske godt ned i Italien, gør det ikke? Jo, det går fint. Jeg kan ikke klage om situationen. Jeg synes, det går super, og jeg får spilletid og får ros, og så det går super. Hvordan går det sådan uden for banen dernede? Det går også super, ja. Mig og min kæreste fungerer rigtig godt dernede, og vi har fået en dansk-italiensk lærer, som vi bruger utrolig meget tid sammen med hendes familie, og hvad kan man sige, en anden familie for os, altså, som vi kan føle os trygge ved at gå og, hvad kan man sige, nye en dag med, hvor man ikke bare, hvor man kan være sig selv, altså det betyder meget, når man er 19 og 20 år. Går det fremad med sproget så? Det gør det helt sikkert, det går fremad hver dag, men stadigvæk, der er et stykke vej nu til at snakke, men når de går og snakker og langsomt, og hvad kan man sige, de udtaler ordene uden, hvad kan man sige, dialekt og sådan noget, så kan jeg egentlig også godt forstå det, men det går sgu stærkt en gang imellem.